I dag skal jeg snakke om de julegaver, jeg har fået, og jeg vil vise jer nogle af dem. I må lidt undskylde, hvis jeg lige begynder at hoste lige pludselig. Jeg har stadig lidt problemer med halsen, og så jeg drikker sådan noget C-vitaminvand, for ligesom at få mit immunforsvar op at køre igen, så det drikker jeg lige imens her under julegaverne. Men jeg vil starte med en af de julegaver, jeg gav mig selv i år, og det var da vi var i London, Patrick og jeg. Patrick inviterede mig til London, fordi at vi jo skal flytte derover, så jeg skulle i over og se London og se, hvor vi kommer til at bo og sådan noget. Så det var en rigtig, rigtig hyggelig weekend, og der kom jeg også lige til at købe en julegave til mig selv, som jeg har kigget på i lang tid, og så tænkte jeg, at nu skal jeg lige ind og kigge i butikken, og så forelskede jeg mig selvfølgelig i de her sko fra Isabel Marant, Barbie sneakers. Jeg har kigget på dem i rigtig, rigtig lang tid, faktisk bare i sorte. Men så prøvede jeg dem i sorte, og så tænkte jeg, de er meget klassiske. Men jeg har kun sorte sko, så jeg tænkte, hvorfor ikke få dem i den her fede farve og pifte et outfit lidt op. Og så kan jeg altid købe de sorte en anden gang, hvis jeg absolut gerne vil have dem. Men jeg er rigtig glad for dem, og jeg skal faktisk hænge ned i en 36 i dem her. Jeg bruger normalt 37,5, så det er sådan lidt. Men de er så gode at have på, og alle pengene værd, så behageligt, det er helt vildt, men det er jo også sindssygt god kvalitet, så jeg er rigtig, rigtig glad for dem. Jeg kommer nok ikke til at bruge dem lige nu her i det her vejr, fordi det er sådan noget chip-shop vejr, og det smadrer sådan et par flotte ruskensko, men ja, hvis vi bare lige skal i centret eller et eller andet, så hopper jeg helt sikkert i dem. Jeg elsker dem på. Så til nogle af de julegaver, jeg fik juleaften, der fik jeg af min kæreste, min meget søde kæreste, et par shorts fra et dansk mærke, der hedder Minoru, som er et mærke, der går rigtig meget op i deres læderkvalitet. Så det er læder på højt niveau. Det er virkelig noget, der har noget af det bedste kvalitet af læder, så det er rigtig, rigtig blødt og lækkert. Og så elsker jeg bare den her flotte farve. Jeg synes virkelig, de er pæne. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg kan hoppe i dem her til foråret og sommer. Til en hvid skjorte eller et eller andet, et par søde sandaler, det tror jeg kunne se rigtig, rigtig godt ud. Så jeg er rigtig glad for, at de sidder bare helt vildt lækkert, så virkelig flotte. Og så en anden gave fra min søde kæreste, som også bare alt for meget og alt for dyrt, og jeg behøver slet ikke sådan nogle dyre gaver, men det er den her flotte pung fra Mulberry, som jeg slet ikke havde set komme, og jeg synes bare, den er så flot og virkelig, virkelig lækker, og rigtig praktisk lavet i, hvor man kan have alle sine kort og mønter og det hele. Der er bare plads til alt, så jeg er bare rigtig, rigtig glad for den. Og den kom selvfølgelig i den her meget, meget fine æske, som også bare er virkelig flot, og jeg elsker sådan nogle boxes og gemme på dem. Det synes jeg var rigtig fint. Så det var en af mine rigtig favorit gaver her i julen. Virkelig, virkelig flot. Alt for meget. Så er min mor. Min mor, hun er sådan lidt. Hun husker altid på sådan nogle mærkelige gaveidéer og sådan nogle sjove, når hun har rigtig sød tanke. Så min mor gav mig noget, jeg elsker allermest. Disney-film. To af mine absolut yndlings Disney-film. Tone Rose og Askepot. Askepot er min yndlingsfilm af dem alle nærmest. Det giver mig barndomsminder. Så det batter, altså det er film, der nærmest skal få mig til at græde, fordi at de bare minder mig så meget om min barndom, og jeg vil aldrig ikke stoppe med at kunne lide sådan nogle film her. Jeg bliver sgu aldrig for gammel til sådan noget, det gør jeg ikke. Jeg elsker det. Så dem havde hun lige skaffet mig, og her hvor jeg var syg, så kunne jeg ikke sove om natten, så stod jeg klokken 3-4 stykker, fordi jeg hostede så meget. Og så sad jeg og så den her til en kop te, og det var bare så hyggeligt, så ja, jeg har stadig Tone Rose til gode. Tak, mor. Rigtig gode. Og en anden ting også for min mor, mig og Patrick, det var et lækkert tæppe, som I nok kan se her. Det er sindssygt blødt. Sådan helt vildt blødt-agtigt. Mega lækkert tæppe. Og jeg tror lige, jeg skal have mig en sår her. Rigtig hyggeligt. Så blødt og lækkert. Og det sov jeg faktisk på, da jeg var syg, fordi det varmer en helt vildt. Så det var bare så lækkert. Og
at ligge på, og Valde, han ligger på det hele tiden. Han synes nok, det er helt vildt dejligt, og det varmer helt vildt hurtigt, så det var så lækkert. Så, det ligger inde på vores sofa og flyder der. Så det er bare mega lækkert. Og så har jeg to rigtig lækre gaver fra min moster, som jeg også har ønsket mig rigtig meget af, som jeg gerne vil begynde at samle på. Og det er de her afdeling Q fra Jussi Adler Olsen. Der har jeg fået 3'eren og 4'eren, hvor jeg skal til at læse 3'eren, for jeg har... jeg skal faktisk igennem at læse 8'eren, fordi jeg skal lave den i forbindelse med en opgave til skolen. Men jeg tænkte at starte på 3'eren, for nu har jeg set 1'eren og 2'eren i filmen, og så tænker jeg, at nu kan jeg ikke vente. Nu kender jeg de to historier ved at læse 3'eren, ikke? men det var jeg rigtig glad for, og nu skal jeg begynde at samle på alle sammen. Så de kommer til at stå rigtig flot på en hylde. Jeg er sådan lidt en boger, men jeg kan godt lide at læse bøger, og jeg kan rigtig godt lide at læse sådan nogle spændingsbøger eller romantiske bøger. I love it. Så, og så ser de jo bare mega nice ud. Jeg elsker sådan nogle bøger her. Det er så lækkert. Tak, mester. Af min mormor, der fik jeg sådan et lille fint sæt her, som er, jeg har faktisk også ønsket mig, et sæt med pensler. Sindssygt flot sæt med pensler. Jeg ved faktisk ikke, hvor man kan få det ud over. Man kan få det i Thomas Cooks tax-free-katalog. Lidt sjovt. Min moster, hun arbejder for Thomas Cook. Så jeg havde ønsket mig det her sæt. Og det er faktisk mega lækre kvalitetsbørster. Høj kvalitet, så det er sådan nogle rigtig lækre nogen. Det er ikke så billige nogen. Og det er rigtig dejligt at have sådan noget rigtig praktisk, fordi det er lige til at folde sammen og have med. Og så har du altid en børste til et eller andet, i stedet for at bruge en børste til alt. Det er sindssygt dumt, fordi at så blander du alt muligt sammen, og ja, det er bare ikke særlig praktisk ting til makeup. Så er jeg rigtig glad for det. Jeg glæder mig rigtig meget til at bruge det. Og jeg synes, det er vildt lækkert og vildt flot. Så tak for mor. Rigtig flot gave. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det kostede. Nu havde jeg jo ønsket mig, så jeg havde set prisen, men det var faktisk ikke særlig galt. Men Thomas Cook tax-free katalog, der kan I finde det her sæt. Og så har jeg jo også ønsket mig neglelakker. Det ønsker jeg mig altid. Neglelakker, jeg kan aldrig få nok af neglelakker. Og jeg tror, jeg har over 100 neglelakker. Og det er helt vanvittigt. Men jeg elsker neglelakker, og jeg får aldrig nok. Så jeg ønsker mig de her to neglelakker. Jeg ved ikke, om I kan se farverne. Lidt dumt måske. Den ene er sådan en rigtig laksfarve, som er min absolut yndlings, og som jeg har haft mange gange. Og jeg har også vist den på bloggen. Den hedder Tarte Deco, og er fra Essie. En klassiker, synes jeg, og en rigtig sommernaglak. Den har jeg altid brugt op, så den skulle jeg selvfølgelig ønske mig igen. Og den fik jeg af min mormor. Så jeg ønsker mig deres nye, som er under en limited edition collection. Som er sådan en helt lys, sart laksefarve. Lidt en blanding af Tarte Deco og hvid. Bare endnu mere lys. Jeg har den faktisk på nu, men den er sådan ikke særlig svær. Den er faktisk meget svær at se. Men det er sådan en sart en. Og den hedder Back in the Limo. Lidt underlig navn. Også fra Essie. Og kan købes i Matas, tror jeg. Og alle andre, der forhandler Essie. Mega flot, og jeg tror faktisk også, at jeg har tænkt mig at have den på i morgen til nytårsaften til mit outfit. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer, hvad jeg skal have på. Ja, men der tror jeg, jeg skal have den her på, og så tror jeg, jeg skal have rose gold smykker på til. Det tror jeg kunne være rigtig, rigtig fint. Så, ja. Så til sidst er de gaver, jeg vil vise jer i dag. Gavekort, som jeg altid ønsker mig. Sidste år og forrige år har jeg ønsket mig gavekort til Inspiration og Imerco, så vi kunne samle på Royal Copenhagen. Men eftersom vi flytter snart, så er det ikke særlig praktisk at ønske os porcelæn, for det er rigtig svært at fragte frem og tilbage fra herfra til London. Så vi må nøjes med det, vi har, og så må vi ønske os noget andet. Så jeg havde ønsket mig gavekort til Magasin, for det kan man altid bruge, der er udsalg nu, så jeg kan finde ud af, hvad jeg godt kunne tænke mig. Af tøj, eller undertøj, eller makeup for MAC, et eller andet, så det kan man altid bruge. Og det ene er på, hvad er det, på 400 kroner eller sådan noget, og det andet er på 300 eller andet. Så det er jo fint, en god chat, og det er jeg rigtig glad for. Så tusind tak. Det var lidt af de gaver, jeg har fået i julen.